Hvorfor var det så, du ville snakke med mig? Jeg skal fortælle noget. Prøv at sætte den ned. Ja. Altså, jeg ved godt, det er sådan 5 år siden, jeg har set min far, ikke? Mm. Nu har vi så aftalt, at vi skulle mødes, og så vil jeg bare spørge, om du vil med. Ja, men hvorfor skal du se din far? Altså, han er stoppet med at drikke, så han kunne godt tænke sig at se mig. Ja, okay. Altså, selvfølgelig være med dig, men altså, hvis han fælder på noget, så sparker han og sådan, ikke? Ej, jeg tror ikke, han gør mig noget. Nå, hvad har du så lavet weekenden? Ja, prøv at høre her. Jeg tænker, Hej piger. vi er sådan der inde på et værelse, ikke? Og så skal lige til at gøre det, ikke? Og så har den mindste pik nogensinde. Jeg så den på sådan 4 cm. Så, 8B, sæt dig lige ned. Nå, morgen. 8B, her kommer jeg med Musa, som er ny elev i klassen. Jeg tænker, at I lige kan vise ham lidt rundt i frikvarteret eller noget. Vil du lige fortælle om dig selv? Ja, jeg hedder Musa. Jeg er 16 år. Jeg kommer fra Nørreport. Er du gal, en bøsserøv? Ej, Anders, så stopper du. Sådan taler vi altså ikke her. Godt, Musa. Jeg tænker, at du kan lige sætte dig der. Der er en ledig plads. Og så kan du pakke dine ting ud, ikke? Han kan sikkert godt lide at få røven. Ja. Nå, men kunne du godt i aften? Ja, selvfølgelig. Blind is still a mystery. I can't get you out of my head. I don't care what is written in your history. As long as you're here with me, I don't care who you are, where you're from, what you did. As long as you love me, who you are, where you're from, what you did. As long as you love me. Hej. Hej. Er du okay? Ikke rigtigt. Er du galt? Det er en lang historie. Jeg har masser af tid. Så er sådan en aftale, at du skulle komme, og så brændte hun mig bare af. Ej, det er ikke i orden. Skal vi gå på Diva? Det var helt godt. Det er bare løgn. Jeg er så træt af, at hun altid aflyser vores aftaler. Og så får en fest. Og så når hun ved, hvor meget det betyder for mig. Jeg prøver at se. Så den highlighter er flot. Virkelig. Skal vi til på strået senere? Jeg vil mega gerne have den her. Jeg tror, du sagde, at du ikke har nogen penge. Jeg tager den da bare. Nå, men jeg skal desværre være sammen med Musa. Seriøst? Den bøsserøv? Ja, den er faktisk meget sød. Wow. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom ned. Hvorfor kom I ned? Har I egentlig hørt det der med Sofia? Nej, hvorfor? Hvad fanden er det?
Hun født med en eller anden mentalfejl, eller hun ikke kan få nogen venner. Hendes mor var også prostitueret, da hun var gravid med hende, så hendes far engang hendes rigtige far. Det er derfor, han har forladt hende. Seriøst? Ej, hvad snakker hun om? Musa? Ja? Har du set, hvad hun har skrevet om mig? Nej, så. Kan du se? Du skal ikke tage det af det. Jeg hader hende seriøst. Det skal nok gå. Jeg kan hen og snakke med hende. Nej, lad være sød. Jeg gør det. Sofie, hvor skulle du hen? Hvad fanden laver du? Hvad fuck snakker du om? Er du sej, nogen spreder sådan nogle rygter om mig? Hvad får du seriøst ud af det? Hvad har jeg nogensinde gjort dig? Alt hvad jeg har gjort er værd for dig. Ej, har du slået blive af? Nej! Jeg gider ikke høre på dit pis mere. Det er virkelig for meget. Hold kæft, din sol. Du er sådan en svagdrækker. Hold du din fucking kæft, mand. Det er du. Undskyld. Ved du, hvor Elisa Wienberg ligger? Ja, hvis du spiller med mig, kan jeg godt vise dig, hvor hun er. Jamen, hun er herinde. Tak for det. Det var så lidt. Hej. Sofie. Ej, hvad laver du her? Jeg er virkelig glad for at se dig. Jeg bliver altså nødt til at stoppe dig. Mere? Jeg er rigtig ked af det, der skete. Med din egen skyld, du har selv skulle forhælde. Sofia? Bring it back to me. Please bring it back to me. Start. Hendes mor var også prostitueret, da hun blev gravid med hende, så hendes far engang hendes rigtige far. Det er derfor, han forventet. Nu. Har du set, hvad hun skrev om mig? Har du skrevet så? Kan jeg ikke? Hvad? Nej. Det er godt ud af dem. Ja. Jeg ved også ikke, hvad jeg skal gøre. Kør! Hej. Hej. Er du okay? Ikke rigtigt. Hvad skal jeg sige ellers? Kør. Skal vi gå på Diva? Det var virkelig godt. Gratis. Kør! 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 Nej, det er bare løgn. Nej, vent på. Filmer du? Ja, jeg gør. Mere? Lige ved at vi kan se min røv. Det ser godt ud, Emma. Yeah! Mormor laver mad. Ej, det er fedt, når det drypper sådan der ned. Du ser virkelig creepy ud.